Og I så venner, ved du hvad, det her det er noget af meget kort varsel, men os Team Fuel Viborg, vi holder træf i aften fra 19 til 22 hos 1000 Farve i Viborg, Lumbovej 4. Som sagt, ja, det er noget af en kort varsel, men vi holder træf i aften, hvor vi forventer, at vi kan samle nogle folk og har lyst til at komme forbi og kigge. Så, men ja, vi holder træf i aften fra 19 til 22 hos 1000 Farve i Viborg, Lumbovej 4. Så jeg håber, jeg har lyst til at komme forbi og sige hej og have en meget hyggelig aften sammen med os. Så, vi glæder os til at se jer, og jeg sender lige, hvad det hedder, en tekst og med adresse hernede under, så I kan se. Så, men ja, vi glæder os til at se jer, og ja, vi ses i aften måske. Det må vi da håbe. Så, rigtig god aften alle sammen til jer. Jeg har lige glemt at sige en sidste ting. Det er bare, hvad det hedder, vi forventer bare, at folk de kører pænt til og fra træffet. Det er stille og roligt, og ikke noget med julespænden. Så, men ja, det er bare sådan noget, I ved det. Men ja, igen, vi glæder os rigtig meget til at se jer. Og vi håber på, at I har lyst til at komme og lige og kigge og sige hej til os. Så vi kan have en dejlig, hyggelig aften. Så, men vi snakkes ved, og vi håber på, at vi ses i aften. Så, vi ses du. Hej!